Næste cocktail er en French Orange. Der er lavet et lowbone-glas. Det skal shakes. Jeg lægger ud med at hælde et farske appetitmarmelade med god top på. En bottom shake. Eller to lime, to sukker. Få 5 cl cognac. Derefter putter jeg et enkelt dask orange bitters i. Det var appelsin. Og så ellers et enkelt skud appelsin i. Det er vigtigt, at man ryster godt, så man får så lidt klumper i marmeladen som muligt. Så vil jeg sætte lowball. Fylde med is. Og strainer henover. Der var en lille appelsinpil. Læg igen en twist. Flat over. Og nu suger den.